Hej, jeg hedder Maria, og jeg vil rigtig gerne lave nogle blogs til jer derude, og håber det kan inspirere jer lidt. Jeg vil for det første fortælle lidt om stil og mode. Jeg vil så starte med at vise jer, hvad jeg har på i dag, og hvad der så er lidt mere på mode i de her tider. Jeg vil først vise jer min ring. Den her ring, som I kan se her. Der er 3, og de hænger faktisk sammen. Den er rigtig fed, og den glitrer meget, som I kan se. Den synes jeg er rigtig fed, og den er også rigtig meget på mode. Og så har jeg de her øreringe i, som jeg også synes er rigtig fede, fordi jeg har sådan lidt perlemorsfarve. Det er rigtig fedt, synes jeg. Passer rigtig godt til ringen. Og de synes jeg også er meget fede. De er meget enkle, men stadigvæk meget fede. Og dem kan I få i hånden. Og dem kan jeg også få i guld og sølv og alt det der, som I nu vil have. Og så har jeg nogle armbånd på her. Så har jeg et soldatarmbånd på og et hårbånd, som jeg bruger som armbånd. Ja. Så vil jeg vise jer, hvorfor noget tøj jeg har på. Jeg har den her bluse på. Lyserød. Den er rigtig fed. Og den kan man få i New Yorker. Sådan en her. Rigtig fed og dejlig at have på og varm. Og den er rigtig fed. Og så har jeg de her bukser på. Som I kan se, er der hul i. Og det har jeg faktisk selv klippet. Det synes jeg var meget fedt. Fordi de var lidt kedelige, synes jeg. Så dem har jeg så selv klippet. Det er meget fedt, synes jeg. Og så, nu vil jeg så gerne vise jer, hvordan jeg laver min knold. For den synes jeg faktisk er ret fed. Lidt ulet, men stadigvæk meget fed. Sådan lidt stor i den, og den sidder lidt højt op og sådan noget. Den er meget enkel at lave, så hvis I vil det, så kan I jo blive inspireret af det. Det vil jeg lige lave så. Så har jeg lige taget mit hår ud, og jeg vil nu vise, hvordan jeg lavede min knold, som vi så lige før. Ja, jeg begynder bare nu. Alle fyre har noget smart at sige, men jeg vil aldrig give den op til dig. Giv den op. Min swag, den er helt min egen. Den er alt for meget for dig, så giv den. Så er jeg færdig med min knold, som I kan se. Den er lidt ulet og sådan lidt, men det er jo meget fedt. Ja, og så kan man eventuelt lige gøre sådan, at der ryger lidt pandehår ned her. Sådan at man ikke lige ser sådan helt skaldet ud, ikke? Sådan der. Lidt af mit små babyhår her. Sådan der. Knold her. Det blev ikke den pæneste, men sådan er det i hvert fald, man laver den. Det kan selvfølgelig godt være, at I laver en lidt pænere, men bare lige hvis I blev lidt inspireret. Ja. Så vil jeg vise jer noget af noget tøj, jeg har fået. Jeg har fået sådan nogle her sko. Rigtig fede. Lidt høj kildehæl. Dem går selvfølgelig ikke i hverdag, men dem bruger jeg meget til, når jeg skal til fødselsdag og sådan noget. Og guldbryllup og alt, hvad man nu skal til. De er meget fede, synes jeg. Og så har jeg sådan her et par bukser her, meget farverige bukser. Dem synes jeg også er rigtig fede, for hvis man har en sort bluse på. Og så den her bluse, den er også rigtig fed, synes jeg. Sådan lidt hård i den, men den er rigtig sej og fed. Så man kan se, det er faktisk næsten lidt silke heroppe i. Jeg ved ikke, om I kan se det. Lidt måske. Men den er rigtig fed, synes jeg. Den går jeg også rigtig meget med. Bukser, de synes jeg også er rigtig fede. Nu har jeg selvfølgelig lidt lyserødt bælte i, det ved jeg ikke lige hvorfor. Men som man kan se her, så er det sådan en slangeskin her. Det er rigtig fedt, og de sidder rigtig stramt på en, og man føler sig rigtig godt tilpas i dem. Og hvis I eventuelt vil have, at jeg skal lave nogle flere blogge, så må I meget gerne like eller skrive en kommentar om det. Og hvad der skal være i min næste blog, hvis I har noget der. Ja, håber I har det meget godt fremover. Adios! Giv den op til dig. Giv den op.